Det her er Christian selv, og han er tilrettelægger på MGP 2024, og vi vil stille nogle af de spørgsmål, I har stillet derude. Er du klar, Christian? Jeg er lidt bange for, om det er nogle svære spørgsmål, for jeg har ikke forberedt mig. Der er en, der har spurgt, om man må spise så meget slik, man vil. Deltagerne de får serveret slik i deres VIP-rum efter frokost, for de skal lige spise frokost først. Men der er ikke nogen, der holder øje med, hvor meget slik de spiser, tror jeg. Det kan godt være, vi skulle gøre det. Hvor mange arbejder der på MGP 2024? Det kommer an på, hvornår man spørger, fordi lige nu, når vi skal lave showet, så er vi nok sådan et sted mellem 80 og 100 mennesker. Men for et par måneder siden var vi 2-3 stykker. Er deltagerne selv med til at vælge det tøj, som de har på? Ja, det er de. Der er en stylist, som spørger dem, hvad de godt kunne tænke sig. Så prøver stylisten at finde noget, der passer til det. Og så er der masser af feedback frem og tilbage mellem deltager og stylist. Hvad sker der, hvis kameraet ikke virker? Hvis kameraerne ikke virker, så er der sort skærm. Og det er noget lort. Ja. Så. Tusind tak for alle de gode spørgsmål. Og husk at følge for flere videoer.